alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal jeg så gætte på, hvad nogle produkter skal bruges til. Lipbutter. Lipbutter. Det er det der, man sådan tager en eller anden ting ind i, og så lader det sådan. Er det hårspray? Go Fresh. Er det ikke det der, man putter... Nej, er det ikke noget, man putter i håret i et bad, eller hvad? Er det ikke de der hårelastikker? Hej. What is that? Er det ikke et sminkespejl? Jo, det er et sminkespejl med et eller andet puder. Fuck, ja. Er det en saks? Maser man håret? Au. Det er så klart læbestift, er det? Jo, det er læbestift. Det så I ikke alle sammen. Hårshampoo. Lige nu vil jeg ønske, at jeg havde taget det engelsk kursus. Det står på tysk. Lige nu vil jeg ønske, at jeg havde taget det tysk kursus. Er det ikke det der sådan, man skal? Ja. Nej, nu kommer jeg til at ramme mig selv. Ja, jeg har så lige taget den her fedtmulehat på. Det er ret svært at undgå at se. Og ja, den er ny. Og jeg har i hvert fald set det her før. Det ser sjovt ud. Er det ikke noget, man skal bruge til øjnene? Hvad fanden? Det der er sukker på. Er det en slikkepind, der er blevet spist? Nej, det er det vist ikke. Øjnene. Skal man ikke farve sine øjenvipper på den her måde? Den kommer fra The Body Shop, og det er T3. Det står der! Et læbestift. Fuldstændigt. Konkiler. Police Ring! Er ikke sådan til håret? Det ligner graffiti. Det er sådan graffiti, folkens. Jeg er ikke blevet lyserød, vel? Det er kigget. Til at pudre sig med. Vi må desværre nødt til at afslutte videoen. Men hvis I gerne vil have flere, så skriv det endelig i kommentaren. Og husk at lave et like, hvis I kunne lide den. Hvis I ikke kunne lide den, så lad være at smide et dislike, fordi det kommer ked af det. Nå, jeg håber, I kunne lide videoen. Hej hej!